we're in phase Alpha. Det at komme ind i vores operationscenter, So you good to go? det er ikke noget, vi gør hver dag. I read you loud and clear. Der sker det, at vores modstandere iværksætter et militært angreb. So transitioning to the ops framework higher. Det sker på landjorden, i luftrummet, og det sker ude i Østersøen. Our mission, sir, we're to block, disrupt, all the while isolating the enemy. No questions, no comments. Sir, thank you. Fjenden har haft ret stor succes og er trængt forholdsvis dybt ind. Det betyder bare også, at hvis man ikke har sammenhæng til resten af kampen, så skaber man nogle åbne flanker. In the rear, Suwaki is open and the log chain is functioning. Og det udnytter vi nu. Det vi øver, det er jo det mest dramatiske scenarie, man kan forestille sig. Next 96 hours, our focus will remain on maintaining control over the Suwalki corridor. Rent militært, så er vores tilgang jo at forberede os på det værste, fordi hvis vi er i stand til at håndtere det, så er vi også i stand til at håndtere noget, der er mindre. Thank you, team. Decom out. Sir, thank you. That concludes the cover for today. Hvordan vil du beskrive sikkerhedssituationen lige nu? Sikkerhedssituationen er stabil. Der er ikke en militær kapacitet lige på den anden side af grænsen til at iværksætte umiddelbare militære operationer. Men det kan hurtigt ændre sig, hvis Rusland får mulighed for at frigøre styrker fra Ukraine. Jeg er færdig i Polen nu. NATO forbereder et storkrigsscenarie, hvor Rusland angriber ind over hele fronten ind i Europa. Jeg synes, vi skal prøve at finde ud af, hvor alvorlig truslen er for Rusland, og hvordan NATO er forberedt. Vi snakkes. Yesterday's peace is gone. We have no time to indulge in nostalgia. We are Russia's next target. Der er et nyt jerntæppe, der sænker sig igennem det europæiske kontinent. Min kollega og jeg har længe været optaget af Putins hybridkrig mod Europa. Og sidste forår tog vi hul på en ny og kompliceret opgave. Nemlig en undersøgelse af, hvor tæt vi er på en egentlig krig mellem Rusland og os her i Europa. En undersøgelse, der skulle vise sig at blive en af vores sværeste. Med hemmelige dokumenter, blinde spor og kilder, der sætter livet på spil. Som det første vender vi sagen med et hold af internationale graverjournalister, som vi har arbejdet sammen med før. So finally we're here. Yes. Vi har nemlig et spor med, som måske kan føre til nye oplysninger. Inden mødet, der har vi været i kontakt med den eksilrussiske organisation Dosha Center. De har som mål at vælte det russiske styre og har kilder dybt inde i de russiske magtinstitutioner. Dosha Center har adgang til fortrolige oplysninger, som vi forhåbentlig kan få lov til at se. All right, so maybe I could just start by saying a bit about the meeting I had with Dosha Center. According to Dosha Center, they have a source. And this source
has access to some kind of classified material. Russian military exercises and plans for Scandinavia and Eastern Europe. It sounds like a groundbreaking, interesting possibility. Ja. Yes. Vi vil også gerne undersøge, om Rusland opruster sine militærstyrker langs grænsen til Norden og Baltikum. Og her der får vi brug for hjælp fra den tidligere finske efterretningsofficer Marko Eklund. Han er specialist i satellitovervågning og skal undersøge, hvad der sker inde i Rusland. I think we're all in agreement that this is really something that we should explore. Yes. So potentially it's really, really good. Marko Eklund har i mange år arbejdet for Finlands militære efterretningstjeneste, og han har været udstationeret i Rusland. Her har han rejst rundt og set mange af de russiske militærbaser, og han kan blive afgørende i vores jagt på svar. Vi ved på det her tidspunkt, at præsident Putin har besluttet at indsætte flere soldater og udvide militærbaser op mod grænsen til Europa. Уважаемые участники коллегии, сегодня военно-политическая обстановка в мире остается непростой и нестабильной. Серьезное внимание уделяем совершенствованию боевого состава вооруженных сил, наращиванию их возможностей. Штатная численность вооруженных сил повышена до 1,5 миллиона военнослужащих. Tietysti kaikissa asevoimissa tiedetään nykyään, että satelliitit kuvaa kohteita jatkuvasti. Mutta nämä nyt käynnissä olevat projektit ja prosessit on niin isoja, että ei niitä voi kätkeä. Marko Eklunds opgave bliver at holde øje med, om Putins plan bliver ført ud i livet. Når han sammenligner satellitbilleder af militærbaserne over tid, kan han se, om de bliver udbygget. Varuskuntien perustamisia tai laajentamisia näkyy aina. Et par måneder senere får vi et mødestand med vores kontakt fra Dosha Center. Han går under dæknavnet Chris, og vi håber, han kan give os fortrolige oplysninger fra det russiske militær. Chris afslører hemmelige operationer, mord og magtmisbrug i Rusland, og derfor kan han være truet på livet. Det der er med ham, det er, at han går mig altid en lille smule befippet. Og så er der også bare sådan et eller andet, der er sådan en aura mystik rundt om ham. Hvad er dit rigtige navn, og hvem er du egentlig dybest set, og hvad laver du? Altså... Så hvis det er ægte, er det temmelig interessante oplysninger, for at sige det mildt. Men altså, det kan være til fejl. Mærkeligt, han ikke skriver. Så, nu er han. Slukning, tror jeg. Regional grouping of forces. Chris har taget et dokument med til os, der ved første øjekast ligner en liste over kommende russiske militæroperationer, skrevet af en højt placeret kilde. My only request, because you literally writing yes. word by word. Some of it.
My request, if you will do abstracts. We will make an extract of the information. Yeah, summaries. Okay, is that okay? Brilliant. Dokumentet er oversat fra russisk til engelsk. Alligevel er Chris bange for, at konkrete formuleringer vil afsløre hans kilde, og derfor må vi ikke få det udleveret. Conclusion. Now we are reaching. Russia will. This is extremely interesting. He himself is from the military naval business. Okay. Wow. You need to go now, right? Okay. Do you want me to call a taxi for you, maybe? No, it's not. You can walk. Hej, Alisko. Hallo. Hej. Det er så spændende. Jeg siger umiddelbart, altså nu må vi jo lige kigge på det, og I må lige kigge på det. Ja. Men altså, det ser interessant ud, umiddelbart vurderet, især slutningen af dokumentet. Ja. Men nu kigger vi på det hele, og så finder vi lige en måde at dele med jer på. ASAP, så I kan kigge på det selv, ikke? Og danne jeres eget indtryk. Okay. Russia is preparing for a long-term military, political and economic confrontation with Europe. In medium term, 2028 till 2030, for possible regional armed conflicts. All this will help Russia to achieve a fundamental change in the political system in Europe. Hvis det er ægte, det der, så er det jo vildt. En af de operationer, som dokumentet beskriver, er, at Rusland overvejer at krænke NATO's luftrum. Det skal ske i forbindelse med deres militærøvelse Zapad, som skal afholdes få uger senere. Natten til den 10. september 2025 flyver omkring 20 droner ind i NATO's luftrum i Polen. Today we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by Russian Shahid drones. Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie. Руководство ЕС и НАТО ежедневно обвиняют Россию в провокации. Чаще всего даже не пытаясь представить хоть какую-то аргументацию. Rusland afviser altså at have krænket NATO's luftrum. Men vores hemmelige dokument peger i en anden retning. Men jeg er overrasket også over at de har gått så langt inn i polsk territorium. Det er kilden snakker om å teste NATOs respons. Så har det jo vært tydelig for alle at her var det noen kanskje som ble tatt på senga. Jeg synes det her er veldig ubehagelig. Ja. Mens fremtrædende EU-ledere udtaler, at dronerne kom fra Rusland, så vil vi gerne vide, hvad Brian Nissen tænker om situationen. Vi har faktisk en mulighed for at følge Brian Nissen til Litauen, hvor han skal over blandt andet og se på NATO's droneforsvar. Jeg ikke må filme. Jeg ved ikke, om du lige skal. Rigtig mange køretøjer derfra. Hold da kæft.
Sidst vi sad og snakkede, det var i juni. Nu er det så september. Og noget af det, der er sket i mellemtiden, og det er sket her for nylig sidste uge, det er, at Rusland sendte et antal omkring 20 droner ind over Polen. Kan du fortælle, hvad det er, der er sket? Jeg kan jo ikke i virkeligheden på nuværende tidspunkt sige andet. Fordi der venter vi ligesom på de polske myndigheder eller på andre, der har lyst til at udtale sig omkring det. Andet, der var i omegnen af, som du sagde, 20 russiske droner, der kom ind i polsk luftrum. Er det udtryk for en eskalation? Jeg ved ikke, om det er udtryk for en eskalation, men jeg vil i hvert fald sige, at situationen er usædvanlig. Og reaktionen fra NATO har jo også været prompte og kontant i forhold til at etablere en operation, som viser, at vi er klar, hvis I prøver igen. Vi har fået nogle informationer gennem nogle kilder, og de russiske kilder taler om, at Rusland i forbindelse med Zapad 2025 forberedte en provokation af NATO's luftforsvarssystemer. Kan det være det, vi så? Nu kender jeg jo kilderne, men altså, altså, der er jo en god, hvad skal man sige, sammenhæng mellem det, du siger, og det, som vi har set. Men om det i virkeligheden er det, der har fundet sted, det kan jeg simpelthen ikke konkludere på den baggrund, jeg har. Men kunne det have et element af at teste jeres reaktion, jeres kommandovarer, jeres sammenhold, jeres evne til at svare den slags? Der er i hvert fald noget, der peger på, at hvis det er med overlæg, at det er sket, at så er det det, man har testet. Til sidst, hvad er det for en slags krig, I forbereder jer på at kunne kæmpe? Den, der ikke kommer. Hvis den kommer, hvad er det så for en krig? Det er jo en konventionel krig. Det er jo en krig, som foregår i, man kan sige, alle dimensioner. Det foregår på landjorden, det foregår i luftrum, på havet, det foregår i rummet, det foregår i cyberspace. Det vil jo være en krig, som har massiv mængde af magtanvendelse fra begge parter i det militære rum, men med kæmpe store konsekvenser for det civile samfund i de lande, som vi taler om, og jo potentielt i virkeligheden også Danmark, givet de rækkevidde som de våbensystemer, som en potentiel fjende han har. Det er en total mobilisering af samfundet. Så taler vi om der, hvor flere nationer går i krig med henblik på at påtvinge, hvad skal man sige, den anden nation deres måde at tænke på, og deres vision af, hvordan verden skal indrette sig og se ud. Så derfor er når vi siger total krig i hele den kontekst der, så er der tale om eksistenskrig, og dermed også tale om, hvorvidt at vores måde at leve på, vores demokrati, vores måde at indrette os på, kan overleve eller ikke kan overleve. Jeg vil bare lige give en kort status her fra Danmark, for den danske regering har lige holdt et ret vildt pressemøde, hvor den samlede regeringstop meldte ud, at Danmark for første gang skal have et forsvar med længererækkende præcisionsvåben som missiler eller droner. Og det vil altså sige, at vi går fra at have defensive våben til at have våben, der skal bruge offensivt, for eksempel til at angribe ind i Rusland. Rusland er i gang med at teste os. De tester NATO's sammenhold. De tester vores vilje og vores evne til at svare igen. Brian Nissens reaktion på vores oplysninger gør, at vi bliver endnu mere nysgerrige på at tale med kilden bag dokumentet. Samtidig arbejder jeg hårdt på at få adgang til personer i Rusland, der kender Putin og har indblik i hans militære overvejelser i forhold til Europa. Vi har brug for at finde ud af mere om den her kilde. Kan det være en dobbeltagent? Altså, kan det materiale, kilden giver os, kan det være noget, som
er en del af forsøget på at prøve at vildlede os til at tegne et unødvendigt negativt billede af, hvor aggressiv Rusland er. Er det hele bildet, eller er det her bare for os? Netop. Vi kontakter Chris for at komme tættere på hans kilde. Men Chris kan desværre ikke mødes med os. Og uden et nyt møde med Chris, ender vores spor blindt. Men så får jeg en besked hjemme i Danmark. Hej, jeg har lige fået en mail sendt fra en assistent til Sergej Karaganov. Ja. Ham Putins tidligere rådgiver, som jeg havde kontaktet med henblik på et interview. Og det vil han gerne. Det er godt. Så det er super fedt. Hej. Men han vil gerne have, at det bliver lavet på hans kontor. Den russiske professor Sergej Karaganov er tidligere rådgiver for Putin. Og ifølge vestlige efterretningstjenester har han fortsat indflydelse på toppen af den russiske regering. Tak skal du have. Sergej Karaganov er på EU's liste over personer, der ikke må komme ind i Europa. Og vi kan som journalister fra Danmark ikke bare rejse til Rusland. Så vores eneste mulighed er et online-interview. First, I would like to ask you, when did you last speak to the president about Russian foreign policy? I did not, even if I would have spoken to the president, I wouldn't have shared that information with you. Would you say that you're representing the standpoints of the Russian government? Normally what I represent sooner or later becomes the standpoint of the Russian government. You're building up bases along Europe's border. What's the purpose of this military build-up? Europe is building, European NATO are building up much faster on our borders. But all our political and military leaders are saying that the build-up on our side of the border happens due to the build-up on your side of the border. I'm sorry, but we didn't expand, our alliances towards your border. Actually, when we came out of Warsaw Pact, we were told that NATO would never expand. We were deceived. How would you characterize the current situation and relationship between NATO and Russia? Unfortunately, Russia has been trying for too long to build up a normal relationship with NATO. It has been a mistake. NATO should be pushed to the dustbin of history. No way out. It is cancer, which is jeopardizing, the whole world. Do you perceive Europe to be a threat against Russia today? Yeah, of course, because Europeans elite are failing on every count. Social, economic, political, environmental. They are complete failures. They pump up war hysteria and even talk about preparation for war with Russia. Sooner or later, our patience, legislative patience, will dry away. It is drying away. And then we will escalate. We'll have to escalate. First with conventional means, and if that doesn't help and Europe does not succumb, we would have inevitably to punish it with the limited use of nuclear weapons. So are you saying that Russia would attack Europe unprovoked? It will punish Europe, and it should punish Europe if it continues its aggression via Ukraine. What kind of time frame are we looking into regarding a potential broader conflict between Russia and Europe? I hope that Europeans will come to senses within a year or two, or else. Okay. I don't have any more questions. Professor, thank you so much for sharing your points. Take care. Oven på professor Karaganovs udtalelser står det klart for os, at vi må tale med NATO-generalmajor Brian Nissen igen. Han er på endnu en øvelse i Baltikum, og det er ikke et hvilket som helst sted.
Det vi øver, det er i virkeligheden en situation, hvor russerne har angrebet i et NATO-land. De har mange tab, vi har mange tab, der er mange sårede. Og så er NATO i gang med at forberede den modangrebsstyrke, der skal komme ind og få kastet russerne ud. Just make a circle. This place, Kaliningrad, Oblast, 200 kilometers that direction. Belarus, that direction. This is the place it's all about, guys. Så er vi midt i Suwalki-korridoren. Det er et terræn, hvor vi virkelig kan få bragt vores våbensystemer i spil. Jeg stoler ret meget på de systemer, vi har. Ja. Og på vores soldater. Ikke mindst. Det er opsigtsvækkende, at NATO træner i lige præcis Suwalki-korridoren, da det er et stykke af Europa, som Rusland kan have en stor interesse i at indtage, for at kontrollere de baltiske lande, og samtidig skabe en fast forbindelse til Ruslands isolerede landområde Kaliningrad. Hvis vi lige snakker lidt om det du laver nu. Altså vi er jo super tæt på Rusland her. Og I træner 24/7. Der er NATO bygger op herovre. Altså er der ikke risiko for, at I er med til at gøre, at man i Rusland tænker, hvad pokker foregår der? Er NATO ude på angribe også? Alt retorik om, at NATO er aggressiv, det er russisk propaganda. NATO er en defensiv alliance. Vi er her udelukkende for at forsvare NATO-nationer og deres territorium og befolkningen. Kan du ikke godt forstå, hvis man i Rusland sidder og tænker, sidder de og planlægger, hvordan kan vi stole på, at de ikke er ved at planlægge? Det er ikke for os. Altså, vi viser bare, at vi står sammen, og vi er klar til at håndtere en hvilken som helst trussel. Er det, du siger, at I kommer ikke til at angribe først? Vi kommer ikke til at angribe først. Det er jo ikke alliancens baggrund. Alliancen er defensiv, og det er det, vi tager udgangspunkt. Rusland og NATO beskylder hinanden for at optrappe konflikten. Men vi ved stadig ikke, hvordan det konkret ser ud med Ruslands plan om at udvide militærbaser langs Europas grænser. Netop det er den tidligere finske efterretningsofficer Marko Eklund i gang med at undersøge. Gennem sit tidligere efterretningsarbejde har han dybt kendskab til russisk militær. Og nu er det endelig lykkedes ham at få nye satellitbilleder til os. I have collected new pictures with significant changes. And first is west side of Petrozavodsk. It's last summer, and this is new from February. They've cleared all the forest. Cut off all the forest. So there's a huge area in the forest that they have cut down. 1 square kilometer. Okay. 1 square kilometer? Yes. Okay. I counted. So this is something that has been happening during this winter? Yes. And this is most recent picture. Oi. 1, 2, 3, 4, 5 barracks being built. Yes. So this is to house a lot of new soldiers? Yes. Wow. They're not waiting for
for summer to build, not waiting for the ground to thaw. Busy business. Now we are in Luka area. Here is new picture from end of February. Yes. Oh. And we can see it's full of trucks. And these are trucks loaded with ammunition? Yes, ammunition storage. There's hardly any space left. Yes, yes. How many artillery shells per vehicle? One truck have almost 100 shells. 100 shells. Yes. So this camp here at Luga, this is something that keeps our Estonian friends awake at night. Yes. And next object is in Kaliningrad area. And this is 2 weeks ago. Whoa, that's a lot of vehicles. Yes, yes. So these are in all likelihood fighting vehicles? Part of them, yes. And they cover the south of the Baltic. This is the units that they would use if they wanted to launch an attack on, say, Gotland or Bornholm? Yes, yes. I think it will be fighting ready unit. All right, Marco, so we're seeing forest being cleared for barracks and barracks being built even in the midst of winter. We're seeing vehicle being amassed and also artillery shells being added for added readiness. It is happening in all front, from Northern Sea to Kaliningrad. Mm-hmm. Right. Yes. De russiske soldater, der lige nu kæmper i Ukraine, kan hurtigt flyttes til grænserne langs Europa, når krigen stopper. Det vurderer flere efterretningstjenester, blandt andet den danske, hollandske og tyske. De advarer om, at Rusland vil være klar til en ny krig 1 til 2 år efter en afslutning på kamphandlingerne i Ukraine. Derfor vil vi gerne i kontakt med russiske soldater ved fronten, for at høre, om de er klar til at kæmpe en ny kamp. Hej. Og det kan den belarusiske graverjournalist Tatyana Ashurkevich måske hjælpe os med. So I'm Tanya, I'm 26. I am an investigative and war journalist from Belarus. 4 years ago, I had to leave my homeland because of political persecution related to my work. Now I have several criminal cases opened against me in both Belarus and Russia. I know that traditional journalists might question my methods. They aren't exactly the classic journalistic approach. In Russia, asking authorities about anything they consider sensitive can mean another criminal case against you, or even the risk of being imprisoned or poisoned. So sometimes that means going undercover and pretending to be someone from their inner circles just to get to the truth. In authoritarian countries, you simply can't rely on the classic journalistic approach. You need to work in ways that allow you to get the real information from people who would otherwise never talk to you. It takes time, but it's definitely possible. I Europa vokser usikkerheden omkring NATO-alliancen. For USA's præsident Donald Trump har løbende sat spørgsmålstegn ved samarbejdet. One of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. I've always said NATO's a paper tiger because we spend hundreds of billions of dollars a year on NATO. Hundreds of protecting them. And we would have always been there for them, but now, based on their actions, I guess we don't have to be, do we? That sounds like a breaking story, yes, sir? Når USA's præsident Donald Trump truer med at trække sig fra NATO-alliancen, handler det om artikel 5. Det er den såkaldte musketered, der betyder, at et angreb på ét NATO-land ses som et angreb på hele NATO, der dermed kan gå samlet til modangreb.
how concerned should we be? If Russia attacks and the US won't be there, we should be very much concerned. I don't believe personally that the idea of the Russians is to wage a major war against a European NATO member. If NATO invokes Article 5, the Russians can't be sure that they will win this confrontation. So it's too risky to wage a full-fledged war against a NATO country. From that perspective, something limited serves the purpose of, putting NATO on a test, and if NATO doesn't pass the test, you achieve your goal with minimal force. Because if NATO doesn't invoke Article 5, once one of its members is attacked, then there is no reason for NATO members to stay in NATO. It would lead to the collapse of NATO. At the end of the day, this war is a war against the European security architecture. It's a war about the Russian domination of large parts of the European continent. And what if Europe doesn't succeed in building up the capacity to be able to deter Russia from testing Article 5? What happens then? In the long run, you can start learning Russian. Vi har tidligere fået oplysninger om mulige russiske militære operationer mod Europa fra en kilde dybt inde i Rusland. Og vi har længe gerne ville i direkte kontakt med kilden for at spørge ind til de oplysninger. Nu er det endelig lykkedes os at få et møde i stand med Chris fra den Putin-kritiske organisation Dusha Center, der forhåbentlig kan hjælpe os med det. Hello, Chris. Good to see you. Good to see you again. We work with the information we got from your source, really interesting information. Have you been able to be in contact with the source recently? Recently not, but the reason is that I need to provide something to the source to make that for him interesting. Yes, okay. And we were not having that interest to keep paying him. He wanted to get more money than you were willing to pay. Yeah. Dusha Centers kilder i de russiske efterretningstjenester og militæret løber en stor risiko ved at dele oplysninger. Derfor er det helt normalt for organisationer som Dusha Center at betale deres kilder til gengæld for information. But I have another source. He knows very well Gerasimov. He knows other military people. He knows all that environment. So he knows what they think, how they taking decisions. Okay. What's the reasoning behind, what's their relation to Putin and Kremlin. Yeah. Okay. That's amazing. Amazing. I could arrange a phone conversation. Okay, when could we do this, you think? Up to you. Aldrig har vi været så tæt på at tale med nogen, der har været en del af den inderste kreds omkring Putin, som vi er lige nu. Og mens Chris arrangerer et møde med den tidligere Kreml-insider, gør vi alt, hvad vi kan for at få bekræftet, at han er den, han siger, han er. Vores research viser, at insideren lever i skjul i et land uden for Rusland. Og han er ifølge Chris blevet forsøgt likvideret flere gange. And will they be able to find him, you think? Yeah, I think sooner or later they are able to find everyone. Chris har arrangeret, at vi kan ringe Kreml-insideren op, mens vi oversætter samtalen med en sikker app. For at beskytte hans identitet har vi ændret hans stemme. Алло. Алло? Супер. У вас тогда, когда вы были в Министерстве обороны, удалось вот видеть эти стратегические планы, или это только у вояк? Но мы весь не видели, мы видели только часть, которая вот как начинается. Вот, развертывание, вот что мы видим.
вопросов готовность, вот теперешняя готовность армии российской напасть, ну, то есть или открыть второй какой-то фронт, или провокацию посильнее, они могут теперь, учетом экономической ситуации, военной. Да, если раньше никто не готов был напасть, еще что-то и так далее, сегодня при минимальной обоснованности такого движения абсолютно все в России будут, ну не все, конечно, подавляющее большинство будут иметь либо молчаливо-одобрительное отношение, либо поддерживающее. Насколько риск того, что думают, что надо превентивно забрать Калининград, чтобы как бы не закрыли нам поток и воздух в Калининград? Возможно такое? Да, я считаю, что как бы угроза создания коридора между Калининградом и Российской Федерацией, она имеется. Им нужна причина. У них нет практики в голове пока еще оголтелого какого-то. Им всегда надо чем-то сыграть. И всегда надо найти и создать провокацию, чтобы на нее отреагировать. Вероятность действительно атаки, прокладывания силовым путем коридора до Калининграда, она, к сожалению, очень высокая. К сожалению, очень высокая. Это факт. Но я так, допустим, считаю, что это максимум год. От силы там до конца следующего года. Так это все дело в Путине. Если Путина не станет, система продолжит такой курс? Продолжит. Это я так почему как бы при речи говорю слово «коллективный Путин» или говорю «Кремль». Потому что это не лично Путин. Это некая группа лиц, которая может чуть-чуть менялась или же... У Путина, если он захочет идти на войну с Европой, нету никого, его бы остановили в данный момент. Сегодня нет никого. Kreml-insideren mener altså, at Rusland overvejer et angreb ind i Europa. Og så får vi besked fra Tatiana om, at det endelig er lykkedes hende at få hul igennem til russiske soldater i Ukraine. Det har hun gjort ved at udgive sig for at være en russiskvenlig freelance-journalist, og det har fået især de patriotiske soldater til at tale. Если будет будущий конфликт, например, со странами НАТО, были бы готовы? Конечно, готовы. Они провоцируют, они всю жизнь провоцируют, а что они делают? Они как, я не знаю, как шакалы, как собаки. Устали, все не устали, мы все равно пойдем. Если уж надо будет, если скажет наш президент, что вот такая ситуация, нужно Родину защищать, все, и пойдем дальше. То, что происходит там, извините меня, у меня приказ, у меня долг перед своей землей. Если будет, не дай бог, конечно, если такое будет, я поеду. Здесь у нас все герои, да? У нас ни героев нет. Если ты не будешь героем и выполнять приказ, тебя просто пристрелят и скажут, что ты герой, да? Не верим здесь никто, потому что это скоро все закончится. У нас вооружение намного лучше, во-первых, намного сильнее. Его у нас много. Поэтому мы обязаны идти вперед. Мы не обязаны сдавать назад и сдаваться. То есть... Ну, Запад нас не любит. Там никто нас не любит. И там уже выстроена политика, что русские это плохие. Ну, Запад не будет останавливаться. Они же там вооружаться собрались. Откровенно, они же воюют с нами.
Мы с Украиной воюем. Мы воюем как с НАТО. А я, как сказать, все зло идет оттуда. Efter at vi har lyttet til Tatianas samtaler med de russiske soldater, står især 2 ting frem. Nemlig at mange af soldaterne virker parate til at gå i krig mod Europa, og at mange af dem ser Europa som en fjende. Vi har fået mulighed for et sidste møde med NATO-generalmajor Brian Nissen her et år efter, at vi mødte ham første gang. Nu har vi nærmest fulgt dig et år. Hvordan vil du beskrive det her år? Det har været et professionelt udfordrende år. Jeg kan godt lide at citere vores statsminister, som har sagt, der er ikke fred, men vi er heller ikke i krig. Og vi befinder os et eller andet på skalaen der midt imellem, og den temperaturmåler, den kører op og ned hele tiden. Mm. Altså både vores egen FE og andre europæiske tjenester vurderer jo, at en krig kan komme allerede i 2028. Hvordan vurderer du den militære trussel fra Rusland mod regionen her, altså særligt øst i Polen og Baltikum lige nu? Lige nu er den militære trussel, den er lav. Vi ved præcis, hvad der er på den anden side. Som vores efterretningstjenester skriver, så længe at russerne er engageret i Ukraine, så er den konkrete store militære trussel, som vi forbereder os på her, den er ikke til stede. Men det scenarie kan i virkeligheden rigtig hurtigt ændre sig, hvis man når til en våbenstilstand i Ukraine. Og så står vi lige pludselig over for nogle kamphærdede styrker, kamphærdede officerer, som har prøvet det. Jeg så faktisk nogle nye satellitbilleder, hvor der var virkelig, virkelig mange køretøjer, der ikke var der på tidligere billeder. Kan der være gang i en opbygning, der handler om enheder og mandskab og materiel, der skal blive her? Det billede, som du ser på et eller andet satellitbillede, det sætter vi jo ind i en eller anden kontekst. Og vi følger, hvor de ting tager hen. Og jeg tror bare, jeg vil komme tilbage og sige, at hovedparten af det, som russerne de opbygger enheder lige nu, det ryger et andet sted hen, end et sted, hvor de udgør en direkte trussel mod vores region lige nu. Hvis kampagnerne stopper i Ukraine, er I klar til at modstå det, hvis det sker om, lad os sige, et år? Det er jo det, vores planer tager højde for. Hvad betyder det? Jeg kan ikke komme ind på, hvordan vores planer er. Jeg siger bare, at jeg er ret sikker på, at vi har nogle ret solide planer, som vi kan iværksætte. Der tager højde for det, så der er ingen grund til at forsøge det. I bliver ikke løbet over inden? Det er ikke mit indtryk. Sporer jeg en lille tvivl? Nej. Den amerikanske regering har offentliggjort nogle nye security- og defense-strategier. Eksisterer artikel 5 overhovedet mere? Ja. Der er jo ikke nogen, der har taget den af bordet. Men vil du give mig, at den har været udfordret? Det vil jeg. Jeg tror, at dem, som har siddet inde i de rum, hvor man tager de her samtaler og de her beslutninger her, de vil kunne give et meget bedre billede af, hvad den reelle situation har været, end jeg kan give fra mit niveau. Personligt har jeg kun oplevet en professionel militær dialog på alle niveauer. Og det bedste bidrag, jeg kan levere til at deeskalere situationen nu, det er at præsentere over for russerne, at det udbytteforhold, der vil være ved at iværksætte en konventionel krig i Europa, det er ikke uvan mere. Det er den bedste indsats, jeg kan gøre for at deeskalere situationen. Det er min rolle i det. Are they ready to take me back to the... Min kollega og jeg har gennem det seneste år forsøgt at få svar på, hvor tæt vi er på en reel krig mellem Rusland og Europa. Men det spørgsmål er svært at besvare,
i en verdensorden, der ændrer sig dag for dag. Uanset hvad der sker, er én ting sikker. Vi vil fortsætte med at søge svar på, hvordan vil NATO-alliancen reagere, hvis Rusland udfører en ny militær provokation i Europa. Hvad vil USA gøre? Og vil Europa kunne stå sammen og være stærkt nok rustet over for et Rusland, der i stigende grad ser os som en fjende? Russia is actually fighting two wars. The one is a kinetic war, and the other one is a hybrid war against all of our European societies, to undermine basically the trust people have in the problem-solving capacity of liberal democracies. Democracy has to be defended. We have to work harder in getting resilient societies all over Europe.